Jo, MTV. Mit navn er Mr. Pokédefo. Kom med ind. Og lige inden vi går videre. Det her, det er Wandy. Min hund, den er simpelthen så kæle. Kom, vi går ovenpå. Så kan I se mit bathroom. Her til venstre, der har vi mit badeværelse. Det her, det er som mit toilet. Det er der, hvor jeg skider. Og her over, der har vi mit flotte brusebad, hvor jeg har den her krog håndvasker. Og hvis vi følger med herind, så har jeg mit soveværelse. Vi prøver at lukke døren her. Tak. Følg med herind. Girl, them want stop, yeah, flow. Tell them little dirty girl, them the figure. Tell them move for them. Girl, them want stop, yeah, flow. Det her, det er som en seng. Det her, all the action is going on. Jeg knæpper hele tiden. Hele tiden. Konstant knæpper jeg. Og hvis I kigger herover, så kan I så se ud på gaden, hvor man kan se en masse små, liderlige børn. Små børn. Og hvis I kommer med herind, så kan jeg lige vise mig mit IT-rum. Bare følg med. Så har jeg så gemt den her, så hvis der nu skulle komme forbrydere, så har jeg lige gemt monsteret. Og hernede, der har vi så The Master. Det er den, der simpelthen styrer alt skidtet. Det her, jeg sidder og designer Pokémon-kort hver dag. Og så hvis jeg lige smider nogle af mine damer, de er optaget, så går jeg bare hen til computeren og hygger mig. Det her, det er som et køkken. Det er valgt at holde lidt old school stil. For i gamle dage, der havde de alle sammen sådan nogle små smart nogle, hvor man kunne opbevare en masse ting. Jeg har så valgt at opbevare min ugeblade, som jeg er meget glad for. Så kom med herhen, så kan I se mit komfur. Det er nyrenoveret, men jeg bruger det ikke ret meget, fordi jeg har så mange penge. Bling! Og så, i stedet for at lave mad selv, fordi jeg har simpelthen så mange penge, så køber jeg det bare. Og køber jeg det herovre, og pizzamanden, han kommer og bringer, bare jeg betaler. Så hvis vi kigger her i mit køkken, eller køkkenskab, så kan vi se her, jeg har en masse mad, alt muligt godt. Her har vi en flot ost, som jeg tit spiser af. Og jeg har en masse egen guf. Jeg tager lige en mælksnit. Så vil jeg gerne have, at vi går ind i stuen, og vi kan snakke lidt med min homies. Og hvis vi starter med at kigge herover, så kan I se alle de trofæer, jeg har vundet i hele mit liv ved at designe masse flotte Pokémon-korts. Og hvis I kommer med herover, så kan I se mine homies. Det er Monty. Han er min manager. Det der, det er Francis. Han er min gangster. Han er min bro. Han er min alt mulig mand. Han hjælper mig med alt, som manageren ikke kan finde ud af. Herovre, der har mit fjernsyn, som er for krogen. Der er krom udenom her. Indeni, der er glasset lavet i diamant. 27 tommer diamantplade. Og hvis vi kommer herud, så kan vi så se et vidunder af en have. Wangy, kom herhen. Wangy, kom så mig. Vi står der så, hvis du ikke gider. Så prøver vi at gå herud. Det her, det er så mit udested, hvor jeg sidder og hygger mig og sådan lidt. Herom, her marker jeg tit med min kværn, når jeg har sådan nogen til at stå. Så laver jeg lige en knallert eller sådan noget heromme. Og det får jeg rigtig meget tid til at gå med. Så må vi stoppe med hjemme. Jo, MTV Crips. Nu er vi så ude i min have. Og hvad vi ser her, det er så min børnepool, hvor jeg inviterer mine små venner over, så vi kan hygge os. Nogle gange, så går vi hernede i haven. Så har jeg nemlig plukket en masse jordbær, eller plantet en masse jordbær, hvis det følger med her. Og jeg har kartofler og alt muligt. Men jeg har selvfølgelig ikke selv plantet dem. Jeg har gartner. Tjing! Så følger jeg bare med her. Kom, det er lige herhen. Her, der har vi alle
mine jordbærmarker. 2 store rækker. Og så her, der plejer jeg at have kartofler. Men lige pt. Der er for koldt. Det siger gartneren. Så hvis I bare følger med herom igen. Her, der sidder så med en 2 homies igen. Der sidder soler sig. Francis og Sammons. De sidder her. Hvad så? Det var alt, hvad jeg havde til jer, MTV.